Hej. Hej. Goddag. Hej. Goddag. Hej. Og velkommen til kanalen Signe T. Og det er mig, der står bag den her kanal. Hvis du altså ikke lige havde givet det, så ja. Nu sidder du sikkert og tænker, hvad? Ja, det er fint nok, men hvad er det for en kanal? Det her, det kommer til at være en kanal med hauls og madvideoer og nok ikke lige make-up videoer, fordi det har jeg egentlig ikke rigtig forstand på. Så. Og selvfølgelig også tags. Vi må endelig ikke glemme tagsene. Og hvis du er heldig, kommer der måske også lookbooks. Det vil faktisk være rigtig sjovt. Men i hvert fald, hvis du synes, det her lyder som en kanal for dig, synes jeg, at det vil være en rigtig god idé at trykke subscribe. Og så vil jeg nemlig blive rigtig glad. Nu er der ikke så meget andet til dagen at sige, at jeg håber, du vil subscribe, og at du egentlig bare gerne vil følge med. Vi ses i min næste video. Moin. Farvel.